Godmorgen og velkommen til det fjerde wake-up-foredrag, som Institut for Skole og Læring holder i samarbejde med Golden Days. Foredragene de er en del af festivalen Festival of Important Shit, som sætter fokus på kulturarv. Og det vil vi som læreruddannelse gerne være med til at undersøge, hvordan er det, vi fortolker den her kulturarv. Hvad er det for nogle forskellige perspektiver, vi kan få på den? Og det gør vi ved at tage fat i folkeskolens formålsparagraf, hvor mange af de værdier og den kultur, som vi gerne vil videregive til de kommende elever og dermed de kommende medborgere, fremgår. Vi har tidligere på ugen haft fokus på demokrati, på demokratisk dannelse. Hvad vil det egentlig sige at være demokratisk dannet? I går havde vi et foredrag om ligeværd, og i dag er vi kommet til åndsfrihed. Til at gøre os klogere på åndsfrihed, der har vi inviteret forfatter og debattør, medlem af PEN, Christina Stolz. Og hun har blandt andet skrevet den her roman, Æsel, som meget aktuelt handler om to drenge, flugt fra Mellemøsten og til det forjættede Europa. Det er sådan, at Christinas, eller et udvalg af Christinas bøger står heroppe. Dem kan I kigge på bagefter. I kan faktisk også købe dem til den fordelagtige pris af 100 kroner for en bog og 150 kroner for to. Man kan betale over mobile pay, men det kan vi ordne, hvis I er interesseret bagefter. Ja. Jeg vil give ordet til dig, Christina. Tak. Og tak, fordi du vil komme. Tak, fordi jeg måtte komme. Kan I høre mig i den her? Jeg bliver desværre nødt til at læse op af det, jeg har skrevet, fordi jeg synes, det her det er så svært et emne, så jeg kan ikke bare stå og fabulere derudaf. Så det må I, klare. Og jeg tænker, at når jeg har læst, eller når jeg har talt, så stiller I bare spørgsmål, i stedet for at stille spørgsmål undervejs, fordi det bliver måske lidt for forvirrende. Men det handler jo altså om åndsfrihed, og hvad er lige præcis det egentlig for noget? Når talen falder på åndsfrihed, er det ikke nødvendigvis det samme, folk tænker på. De fleste vil måske nok kunne blive enige om, at åndsfrihed må have noget at gøre med friheden til at tænke og tale frit, og derfor må være beslægtet med ytringsfriheden. Mange vil nok også mene, at religionsfrihed har et eller andet med åndsfrihed at gøre, altså retten til at kunne bekende sig til den tro eller den Gud, man vil, uden at risikere at blive straffet for det. Men det er langt fra alle, der knytter åndsfrihed sammen med de europæiske oplysningsfilosoffer eller vores egen grundfi, som banede vejen for en af de vigtigste grundpiller i vores grundlov, nemlig den om borgernes ret til at tro, tænke og tale frit. Når man spørger et ungt menneske eller en lidt oppe i årene som jeg selv, om hvad åndsfrihed er for noget, så er det ikke nødvendigvis den franske revolution, den danske grundlov eller den grundvianske fri- og højskoletradition, der dukker op som det første. Det er ikke religions- og ytringsfrihed og en vid tolerance over for andre tankesæt, normer og værdier, men måske snarere personer som Poul Henningsen, Klaus Rifbjerg, hippiebevægelsen, ungdomsoprøret, rødstrømperne, pornoens frigivelse, Christiania, altså fænomener forbundet med ord som frisind og kulturradikalisme. Når jeg som i dag skal tale om ånds- og ytringsfrihed, bliver jeg derfor også nødt til at jonglere lidt mellem både åndsfrihed i en oprindelig grundviansk udlægning, som vores folkeskoletradition bygger på, og en nyere definition i retning af det såkaldte danske frisind, der gennem årene er blevet taget som gidsel af diverse politiske dagsordner. Som barn af 70'erne begyndte jeg i skole, da den blå betænkning havde forstødt formålsformuleringen i 1958-loven, som havde lydt, at folkeskolens formål er at fremme og udvikle børnenes anlæg og evner, at styrke deres karakter og give dem nyttige kundskaber. Citat slut. Til fordel for en folkeskole, der nu frem for alt havde til formål at skabe harmoniske og lykkelige mennesker. Det var min skoletid. Det var at skabe harmoniske og lykkelige mennesker. Hvis jeg skal sige noget overordnet om min egen skoletid, så er det, at der blev lagt rigtig meget vægt på, at man lærte at tænke selvstændigt, at argumentere for sine holdninger og respektere, at andre synspunkter kunne være anderledes end ens egne. Der blev lagt meget mindre vægt på, om man kendte sin åndshistoriske baggrund, sin geografi og sin biologi.
I de højere klassetrin samlede man alle de naturfaglige meget sigende betegnelse orientering. Vi blev orienteret lidt om det ene og lidt om det andet. Men egentlig viden fik vi faktisk ikke ud af det. Man tog lettere på det hele. Selv jeg, der gik på en privatskole, fik af min matematiklærer at vide, at jeg ikke skulle fortvivle så meget over, at jeg var så elendig til matematik. For jeg var jo god til sprogfagene, så jeg skulle nok klare mig, sagde han til min far til en forældrekonsultation. Og min far fik det helt klare billede, at han havde opgivet mig helt af holdet. Men der var heller ikke nogen konkurrencestat at tage højde for. Ikke noget globaliseret arbejdsmarked, ikke nogen CV-kultur. Der fandtes hverken internet eller computer, og telefonen lå ikke i lommen, men var en fastnet telefon i huset. Det var en helt anden tidsalder. I skolen galt det om at få det bedste ud af det, så skulle det nok gå alt sammen. Og hvis ikke man blev erklæret egnet til gymnasiet eller helt vidste, hvad man ville, så kunne man bare starte på den fri ungdomsuddannelse, hvis der er nogen af jer, der kan huske, hvad det er for noget. Sådan en, til dem, der er lidt yngre herinde, der var det i start 90'erne, midt 90'erne, hvor man lavede en SU-berettiget, måske en 3-årig uddannelse, hvor man sådan, eller uddannelse, man kunne få SU for at gøre lidt af hvert. Gå lidt på højskole og rejse lidt måske, eller gøre lidt forskelligt. Det var der en del mennesker, der valgte efter folkeskolen, men den var ikke som sådan, altså det var ikke noget, der førte dig videre til at kunne starte på en videregående uddannelse. Så hvis du så efterfølgende ville gå i gymnasiet eller tage en HF, så kunne du faktisk gøre det, så du faktisk fik en uddannelse betalt 2 gange. Der var også dem, der gik på bistandshjælp op til flere år, inden de fandt ud af, hvad for en retning de ville gå i. Uanset hvad man valgte efter folkeskolen, så tror jeg, at mange havde indtryk af, at verden stod åben. Det var i hvert fald det indtryk, jeg selv havde. Mulighederne var uendelige. Det var faktisk kun fantasien, der satte grænser, man kunne vælge fra alle hylder. Og selvom jeg bestemt ikke var nogen 12-talspige, for det var jeg ikke. Og selvom dengang hed det så 13, ikke? Og selvom jeg ingenting vidste om, hvordan samfundet havde gjort det muligt for mig at stå over for alle de her valg, at der var ånds- og ytringsfrihed i Danmark, at jeg kunne tro, tænke og tale og skrive, som jeg ville, var i min verden lige så selvfølgeligt, som at der kom rent vand ud af hanen. Jeg anså disse rettigheder som naturgivende og ikke hårdt vundne værdier, der var kommet for at blive til evig tid. Så dengang i 90'erne, da jeg var ganske ung, da skoletiden var slut, og jeg var på vej til USA, havde jeg af gode grunde ingen som helst anelse om, at hele spørgsmålet om ytringsfrihed kun få år senere ville blive et meget, meget hit tema i den danske debat. Det var mødet med det amerikanske universitetsmiljø og den politiske korrekthedskultur, der for første gang fik mig til at tænke over den danske åndsfrihed. Men det var ikke så meget den grundtvigianske, som det var den kulturradikale eller frisindede fortolkning. I USA blev jeg del af et intellektuelt miljø, hvor minoriteterne grupperede sig og selv definerede, hvem de var og hvordan de ønskede at blive omtalt. At afroamerikanere ikke ville kaldes negere, at den befolkning, som vi i Danmark kalder indianere, ønskede at blive kaldt oprindelige amerikanere, var ikke noget, der blev sat spørgsmålstegn ved fra majoritetskulturens side. Man anså det tilsyneladende som noget naturligt, at enhver gruppering skulle have ret til selv at definere, hvem de var og hvordan de ønskede at blive omtalt. At komme fra Danmark, hvor feminisme på det tidspunkt var et skældsord, men hvor der i øvrigt var konsensus om at bruge de ord og kalde folk de navne, man selv fandt for godt befindende, var lidt af et chok. For var det ikke USA, der var frihedens land? Og nu var der pludselig alle de her regler for, hvad man måtte og ikke måtte sige og kalde andre. Så var det i virkeligheden Danmark, der var frihedens land. I Danmark kunne man sige perker og neger. Man kunne stille sig op og pisse, undskyld sproget, midt på åben gade ved højlys dag, drikke øl af flasken, kaste skrald på fortovet, uden at nogen så meget som hævede et øjenbryn. Var det en begrænsning af ytringsfriheden, at man ikke kunne kalde en sort mand for neger, hvis det var det, man havde været vant til at gøre? Min daværende kæreste, som selv var afroamerikaner, kunne simpelthen ikke fatte, at jeg overhovedet stillede det spørgsmål. Hvis det krænker den omtalte at blive kaldt neger, hvorfor er det så et problem at kalde ham noget andet?
tog mig ikke så mange måneder at godtage den politiske korrekthed, korrekte diskurs, der for mig at se ikke begrænsede min ytringsfrihed, men fik mig til at tænke over visse ords betydning og hvordan de påvirker den måde, vi ser andre på. Tilbage i Danmark oplevede jeg til gengæld en kolossal modvilje mod at ændre ord og betegnelser for andres skyld. Folk må skulle lade være med at være så nærtagende, sagde en ung studerende fra Aarhus til mig en sen nattetime på Bobby Bar. Hvis jeg har lyst til at skrive nære på en husmur, ikke for at støde nogen, men bare fordi jeg har lyst, så er der ikke nogen, der skal stoppe mig i at gøre det. Det er min hævdvundne ret i et åbent demokratisk samfund. Det gik op for mig, at mange danskere havde det som den unge studerende fra Bobby Bar. Den potentielle frihedsberøvelse, der lå i at få kendskab til, at nogen ikke brød sig om at blive kaldt nære, men foretrak at blive kaldt noget andet, føltes for nogle mennesker så krænkende, at det ikke kunne komme på tale som en mulighed at ændre ordforråd. Den hævdvundne ret til at ytre sig, som man ønsker, blev luftet i tid og utide, og ligesom feminisme i en årrække op gennem 90'erne og den første halvdel af 00'erne nærmest blev brugt som et skældsord, så blev betegnelsen politisk korrekthed det også. Politisk korrekthed blev betragtet som begyndelsen på en form for censur, vi på ingen måde måtte bøje os for med tanke for vores hævdvundne ret til at ytre os, som vi vil. Spørgsmålet er så bare, om det er den form for ytringsfrihed, Grundtvig i sin tid så for sig. Ingen steder i Grundtvigs forfatterskab har jeg kunne finde en præcis definition på, hvad frihed i det hele taget er. Til gengæld knytter han altid sin frihedsforståelse sammen med konkrete historiske forhold, og han siger direkte et sted, frihed til fælles bedste. Den enkeltes frihed kan strække så langt, som samfundets fællesskab tillader, og den frihed, som kun tilgodeser den enkeltes egoistiske interesser, anså han for at være tøjleløs, og her ikke i ordets positiv forstand. Det var ikke det grundvianske frisind, som blev stødt på manchetterne over ikke at kunne skrive nære på væggen med helt god samvittighed. Nej, det var nærmere den nye og mere kulturradikale fortolkning. Det frisind, der havde ledt til en fristad, frigivelse af pornoen og ligestilling mellem kønnene, med den klausul, at vi alle skal kunne tåle mosten. Spørgsmålet er så bare lige, hvilken most? Af hvilke æbler er den presset, og hvem er det, der har forbeholdt sig retten til at presse den? I modsætning til det amerikanske multikulturelle samfund er det danske nærmest hegemonisk og bygger et langt stykke hen ad vejen, fortsat på ideen om den borgerlige enhedskultur tilbage fra 1700-tallet, hvor fællesskabet består i de åndelige og moralske værdier. Vores idé om frisind og åbenhed strækker sig ikke langt ud over disse værdier, som vi er enige om, eller i hvert fald tror, at vi er enige om. Da jeg kom tilbage fra USA i 1999, gik det gradvist op for mig, at vi i vores frisind ganske enkelt havde svært ved at se ud over frisindets grænser. Vi havde svært ved at sætte os ind i, at det kunne støde nogen at blive kaldt nære, for i vores frisindethed var det jo ikke ment stødende. Og den, der ikke kunne forstå det, måtte jo så selv være snæversynet. Men så ændrede verden sig næsten fra den ene dag til den anden. To skelsættende begivenheder i begyndelsen af 00'erne tegnede fronterne op mellem de frisindede danskere. Efter den 11. september gik det for alvor op for os, at der var mennesker i verden, som ikke sympatiserede med vores åbne demokratier. Men i en dansk kontekst var det især Jyllandspostens karikaturtegninger af profeten Mohammed i 2005, der bragte spørgsmålet om ytringsfrihed helt til tors. Diskussionen om ytringsfrihed faldt sammen med debatten om integration. Skulle Mohammed-tegningerne læses som del af en nødvendig religionskritik og som et udtryk for, at vi i Danmark står fast på den totale ytringsfrihed, uanset hvem der må føle sig krænket eller ydmyget af de ting, der skrives og tegnes? Eller skulle tegningerne ses som et led i den offentlige mobbekampagne af muslimske migranter, der havde foregået i flere år og som var årsag til en mere og mere polariseret og ophedet debatkultur? Hvis man som en del intellektuelle og forfattere mente, at tegningerne primært måtte ses som led i den racistiske mobbekampagne, hold da op, det må have gjort ondt, anført af Dansk Folkeparti, som havde stået på siden slutningen af 90'erne, og ikke som et udtryk for åndsfrihed, fik man skudt i skoene, at et sådan synspunkt var det samme som at ville undergrave ånds- og ytringsfriheden og vores demokratiske rettigheder.
I det hele taget tog dele af højrefløjen, anført af Dansk Folkeparti, som et led i deres danskhedskampagne, patent på det danske frisind, og har gjort det lige siden. I en artikel i Information fra 2009 under overskriften Striden om det danske frisind, udtaler Søren Espersen som en kommentar til Mette Frederiksens forslag om at forbyde købesex. Og jeg citerer. Det er et forfærdeligt forslag. Vi har i Danmark haft en lang periode båret af frisind, hvor vi blandt andet oplevede, at pornoen blev frigivet. Faktisk var vi pionerer i kampen for frisind. Nu er man ved at dreje samfundet i en viktoriansk retning, og det er ikke til at holde ud at tænke på. De folk, der normalt ville have bekæmpet det, sidder lige så stille uden at sige noget. Og det er så os, der må tage det slagsmål. Jeg har aldrig selv bekendt mig til kulturradikalismen, men frisindet, det har jeg alle dage været. Og det var Søren Espersen i Information 2009. Kritikken af Mohammed-tegningerne og sprogbrugen i den offentlige debat over for det muslimske mindretal blev ligesom i den citerede artikel fra Dansk Folkepartis side set som et led i denne snærpede, politisk korrekte, poetanske dagsorden. Anders Fogh Rasmussens opgør med de såkaldte kulturradikale og smagsdommeriet gik fint i spænd med Dansk Folkepartis frisinds- og ytringsfrihedskampagne. For nu skulle befolkningen komme til orde og ikke længere lade sig kue af eksperter. Det blev ophøjet til den ypperste dyd at give sig til kende, uanset hvor grimt, politisk ukorrekt eller videnskabeligt underbelyst det synspunkt, man havde brug for at lufte, end måtte være. Det vigtigste af alt var at benytte sig af sin ret til at ytre sig. Hvordan ens ytringer blev forstået og modtaget af andre var mindre vigtigt. I perioden under Fogh-regeringen gik det mere og mere op for mig, hvor naiv en verden jeg var vokset op i. Min generation, jeg er fra 75, skal lige siges, min generation voksede vitterligt op i den tro, at hele verden lå åben for vores fødder, og at vi efter at være blevet opdraget i frisindets skole uden problemer kunne gå ud og forholde os fordomsfrie over for andre tankesæt. For vi var af den indædte overbevisning, at vi var åbne over for alverdens normer og værdier. Dansk Folkepartis tvetungede retorik, hvor de på den ene side gjorde et stort nummer ud af at hævde deres eget, helt særlige danske frisind, og på den anden side nedgjorde og demoniserede det muslimske mindretal, efterlod mange, heriblandt jeg selv, ikke bare forvirrede og vrede, men også apatiske. Venstrefløjen, som i hvert fald ikke ville skydes i skoene at være snævertsynede eller racistiske, satte alt ind på at bevise, at de var de egentligt frisindede. Men i deres desperate forsøg på at fremstå åbne og rummelige, ja, og netop åndsfrie på ægte grundtvigiansk facon, svigtede de indsatsen i integrationsarbejdet, hvor muslimske piger og kvinder, der var og stadig er udsat for vold og undertrykkelse, blev ladt i stikken. Op gennem Fogh-æraen blev der talt meget om frisind og danske værdier. Samtidig blev der gjort hårdt op med rundkredspædagogikken, som jeg selv er vokset op med. Og der blev i kølvandet på terrortruslen under justitsminister Lene Espersen skruet op på flere håndtag, der skulle skabe mere gennemsigtighed for staten, men til gengæld pillede ved vores retssikkerhed. Terrorpakker, lømmelpakker og rockerlovgivning viste med al tydelighed, at de rettigheder, som vi har gået rundt og taget for givet på samme måde, som vi tager vores ytringsfrihed og religionsfrihed for givet, ikke er naturlove, men lovgivning, der hviler på beslutninger, som kan ændres. I løbet af meget få år havde verden, og så sandelig også Danmark, ændret karakter. Fogh-administrationen fik ryddet godt og grundigt op i diskussionsklubberne, og på meget kort tid blev der grundlagt et ret anderledes værdisæt. Folkeskolens formålsparagraf gik fra i 1993 at have bygget på at fremme elevernes tilegnelse af kundskaber, færdigheder, arbejdsmetoder og udtryksformer med henblik på at fremme den enkelte elevs alsidige personlige udvikling, til i 2006 at give eleverne kundskaber og færdigheder, der forbereder dem til videre uddannelse. Slut færdig. Det var en lidt anden formulering. Til slut i formålsparagrafen fra 2006
står det ganske vist stadig indskrevet, at skolens virke skal være præget af åndsfrihed, ligeværd og demokrati. Men der var ikke meget tilbage af den passus fra den blå betænkning, der lagde vægt på, at skolens opgave frem for alt var at skabe harmoniske og lykkelige mennesker. Det vigtigste nu var at skabe højt kvalificerede individer til konkurrencestaten. Og det betød mindre, om disse individer blev forberedt på medleven og medansvar i et demokratisk samfund, som der står i formålsparagrafen fra 1975. Det danske frisinds udvikling viste sig at gå overraskende godt i spænd med Foghs og de efterfølgende regeringers neoliberale værdier. At vi havde lært, at verden stod åben for os, at vi bare kunne vælge, hvad vi ville, at det først og fremmest handlede om at gøre det, man fandt glæde ved, lod til at glide som hånd i handske med den selvsikre liberalisme, som desuden havde fundet sine frontkæmpere i blandt andet Cepos, der havde lært at sælge liberalismen på de samme flasker som datidens marxister. Liberalismen er den eneste farbare vej. Nu taler jeg sådan lidt søvduagtigt som en Cepos-person, det kan jeg jo ikke, men jeg prøver. Liberalismen er den eneste farbare vej, hvis man vil overleve i denne verden. Hvis man vil være et ansvarligt menneske, og frem for alt også, hvis man vil gøre sig forhåbninger om at blive lykkelig. Det sande frisind lå nu indlejret i mantraet om at gå all in i den finansielle verden, tænke kreativt og ud af boksen, med henblik på at blive rigere, og med den tro, at det også var det eneste, der ville komme samfundet til gode. Mens den danske folkeskole i løbet af de sidste 12-14 år har udklækket elever, som er klar til at møde den neoliberale virkelighed, er verden omkring os brudt stadig mere sammen. Og vi oplever nu den største folkevandring siden 2. verdenskrig. En ting er, hvordan vi internt og imellem medlemslandene i EU rent praktisk løser opgaven, men den anden ting er, hvordan vi rent retorisk forholder os til den realitet, at Europa og Danmark er under dramatisk forandring. Det relativt afgrænsede frisind, der nok ganske længe har gemt sig bag en lilleputstats naive og trygge forestillinger om den ideelle verden, kan nok ikke bruges til så meget i denne sammenhæng. Måske skal vi nærmere søge tilbage i den oprindelige grundtvigianske forestilling om, at ånd er den magt og livskraft, der kun kan virke gennem frihed og kun, eller i hvert fald oftest, kommer til udtryk gennem ord og forbinder sig gennem konkrete samværsformer. Vi kan ikke længere sidde og hylde vores egen åndsfrihed, hvis ikke vi lader andre tage del i den. Hvis ikke vi for alvor går i dialog og åbner for andre måder at gå til verden på. Hvis vi skal komme nogenlunde ud af den globale krise, vi befinder os i, tror jeg, at vi på ny skal anerkende den enorme frihed og styrke, der ligger i vores grundlovssikrede ret til at tro, tænke og tale, som vi vil. Men vi skal også huske, at ytringsfriheden især er vigtig for mindretallene, i og med, at de magthavende instanser ikke har brug for beskyttelse af retten til ytring, netop på grund af deres magtposition. En pointe, der er blevet glemt i den meget ophedede ytringsfrihedsdebat, og som jeg mener er fuldkommen afgørende for fremtidens debat. Når talen falder på åndsfrihed, må vi ikke glemme, hvem ytringsfriheden først og fremmest skal sikre. Hvis vi kan lære vores børn, at åndsfrihed ikke handler om retten til at kunne spytte på andre, når man har lyst, men det stik modsatte, nemlig at kunne tolerere andre måder at se verden på, og i den nye verdensorden også at føle sig forpligtet på at sætte sig ind i andre verdenssyn og eventuelt gå i rette med dem, hvis man er uenig. Med tiden er jeg gået bort fra at tro på den politiske korrekthed som et middel til at opnå gensidig respekt og forståelse i en europæisk kontekst. Jeg tror meget mere på, at den enkelte borger fra et tidligt tidspunkt, det vil sige fra folkeskolen, skal lære at forstå, hvilket ansvar man helt automatisk bliver pålagt, når man bliver født ind i et åbent demokratisk samfund, og hvilken magt ord rent faktisk har. Som forfatter sidder jeg og piller ved ordene, genopdager deres betydning eller forsøger at tilføre dem nye betydninger. Og jeg mærker til daglig, hvor fuldkommen essentielt det er for mig som tænkende og skabende individ, at sproget står åbent for mig. At der ikke på forhånd er nedlagt tabuer og begrænsninger for, hvordan jeg må ytre mig. Men jeg mærker også, hvilken kolossal kraft og magt, der ligger i ordene. En magt, der kan forføre, omvende, omstyrte, lede til erkendelse, lede til forfald.
Vi må ikke underkende ordets magt, og når vi taler om ytringsfrihed, har der i lang tid været alt for meget fokus på den enkeltes ret til at ytre sig koste, hvad det koste vil. Alt for lidt fokus på den enkeltes forståelse af ords betydning og følelse af ansvar i måden, man ytrer sig på. Det er sådan set det, jeg har skrevet ned. Men jeg vil gerne indgå i dialog med jer. Ja, tusind tak for et inspirerende og spændende oplæg. Er der nogen, der har spørgsmål til Christina, eller spørgsmål til det her med åndsfrihed? Ellers så vil jeg gerne starte med at spørge dig, Christina. Skal man tolerere de ikke tolerante? Jeg tænker nu, når vi debatterer det her med ytringsfrihed og åndsfrihed, så det er nogle gange et spørgsmål, som popper op i den her debat. Men det, når du siger, skal man tolerere de ikke tolerante, hvad skulle alternativet være? At man nedlagde forbud for visse ytringer? Ja. Vi havde jo racismeparagrafen, som er blevet afskaffet. Ja. Og vi har jo, altså, i vores lovgivning, nu kan jeg ikke sådan helt præcis citere, men noget om hadetale. Altså der er begrænsninger for. Ja. Altså man kan blive straffet for visse ting, ikke? Ja. Så på den måde er det hvad tænker du om det? Altså jeg tænker, vi har også en blasfemiparagraf. Altså jeg tænker. Jamen den er blevet afskaffet, så vidt jeg ved. Ja. Her i foråret. Er det ikke rigtigt? Der var i hvert fald, jo, jeg mener bestemt. Okay. Der har i hvert fald været en debat om det. Ja. Det kan godt være så fejl. Er den ikke det? Nej, jeg tror heller ikke, den er afskaffet. Men det har jo bestemt været oppe. Altså, som en mulighed, skulle man afskaffe den her. Så jeg tænker, hvad tænker du om det? Jamen, jeg er i konstant konflikt omkring det her spørgsmål. Altså, nu refererer jeg jo tilbage til min tid, da jeg boede i USA, og var meget... Jeg synes, det var det eneste rigtige der i starten, da jeg var i starten af 20'erne, at ja, for fanden, og man skulle ikke kalde nogen det, og man skulle og alle de her ting. Og det er jo noget af det samme, vi ser i Sverige, og jeg tror faktisk ikke på, at det er vejen frem. Jeg tror, at lige så vel som jeg heller ikke tror, at det er vejen frem, at have den fuldstændig vanvittige hårde debat, som vi har haft i Danmark, men hvis man endelig skal vælge mellem de to, så tænker jeg, at måske i virkeligheden alligevel den danske, fordi jeg tror, at for eksempel det, man både ser i USA og Sverige, man ser en masse undergrundsbevægelser, nynazisme og altså et langt værre had komme til udtryk dernede under. Det tror jeg er farligere. Men som jeg siger her i det, jeg har skrevet, så tror jeg, at vi bliver nødt til at opdrage, og det er jo så folkeskolen og forældre selvfølgelig, og samfundet som helhed, vi bliver nødt til at opdrage nye borgere, nye, altså unge mennesker, til at forstå, hvad ord betyder. Hvad det har for en betydning. Det ved man jo også som barn i en familie. Hvis du konstant bliver ydmyget af dine forældre verbalt, så har man jo gået ind i børnelovgivningen og siger, at det er faktisk psykisk vold. Ikke? Ja. Det må man ikke i virkeligheden. Mm-hmm. Og på samme måde i en bredere kontekst, bliver vi nødt til at tænke over og have en eller anden form for offentlig konsensus omkring, hvordan kan vi tale til hinanden? Hvordan taler man til et andet menneske? Mm. Og det synes jeg, der er vi i Danmark et sted, hvor vi virkelig bør grave lidt ned i os selv og tænke over, om vi synes, vi kan være det her bekendt, den måde, vi taler. Og det gælder jo ikke kun muslimske mindretal, det gælder jo også i feminisme-debatten og i alle mulige andre debatter, at de ting, som folk tillader sig at sige, er jo fuldstændig horrible. Ikke? Det er vel meget typisk, at man i en situation, hvor folk føler sig trængt på kulturen, deler sig op i modsætninger, altså fronter. Og det er vel også det, du selv skildrer, når du skildrer dit eget forhold til Dansk Folkeparti og til Venstre osv. Er det farligt ikke i sådan en situation, at man glemmer samtalen, som egentlig er, kan man sige, en grundvis tradition? Altså at man bør holde sig selv fast på, at måske er det forståeligt, at folk kommer til at tænke sådan, som de gør, selvom de tænker imod sin del, for på den måde at fastholde, at man skal snakke sammen om, hvorfor de tænker sådan, og derved selv komme til at tænke over, hvorfor man selv tænker sådan, som man tænker. Jo. Så er det det, man, hvis man skal sige, det man skal holde fast, også i skolen, i grunden af samtalen.
Jamen, det er og jo derigennem udvikle ordene, kan man sige. Jo, i høj grad. Jeg tror også, altså, nu så man jo i meningsmålingerne op til sidste folketingsvalg, at der så det jo ikke ud, som om Dansk Folkeparti ville få så meget magt, eller få så mange stemmer. Ja. Fordi folk umiddelbart skammer sig over at stå ved, at de stemmer, eller hvad. Det tænker jeg. Er det derfor, at det ikke kommer frem, at der var så mange, der stemte? Altså, ja. Så på en eller anden måde, det hjælper jo ikke noget, man bliver ved med, som mange ude på venstrefløjen har gjort. Det demoniserer en hel gruppering af folk, der stemmer til højre, eller Dansk Folkeparti. Så der er ingen tvivl om, at der er et eller andet i dialogen, og der har venstrefløjen også et stort ansvar. Der er et eller andet i dialogen og den offentlige debat, som er gået fuldstændig skævt, og jeg synes, det er, at man nu ser de her partilederrunder i forbindelse med det kaos, vi står i nu med flygtningestrømmen, så står de jo bare og gentager. Altså, og det gælder dem alle sammen. De står og gentager de samme forudsigelige fraser, som de har gjort op gennem nullerne, og man bare tænker, okay, nu må I da komme videre. Nu må de har ikke lært deres spindoktorerne. Ja, det kan godt være, men det er i hvert fald ikke vejen frem. Nej. Jeg er fuldstændig enig med dig, at man bliver simpelthen nødt til at kunne finde en anden form for dialog, hvis man skal komme videre. Det er for lidt at komme hen til den der forskel, du ligesom tegner fra 70'erne, den skolegang, du voksede op i, og så fås regeringer frem. Det lyder bare så fantastisk, og jeg vil bare ønske, at jeg var vokset op i 70'erne, men det er jeg ikke. Men til gengæld så er jeg vokset op omkring nullerne, hvor at jeg tror, at vokse meget op en del af den generation, hvor der ikke rammer jer. Vi har ikke en mur at spille bold op imod, hvis det giver mening. Hvad mener du med det? Altså, mine forældre kan fortælle mig om, der var en gang, hvor vi kæmpede for at få SU til vores uddannelse, og var nogle af de første, der oplevede det. Jeg er bare vokset op med det som selvfølge, og jeg forstår ikke, man vil skære i det og alle de der ting. Og jeg tror, at frihed og også dermed åndsfrihed osv., det bliver lidt sådan en diffus masse. Det er fuldstændig uhåndgribeligt for mig, fordi jeg ikke har prøvet ikke at have den. Men på den anden side kan jeg ikke lade være med at tænke om ikke nu, hvor du... Det lyder nemlig lidt som om, at det billede, du tegner for hos regeringen, at du er lidt kritisk overfor det, at den her konkurrencestat og... jeg bliver som elev lidt mere et produkt, der bare skal kunne vide en masse, frem for jeg skal kunne også være fri. Jeg kan ikke lade mig tænke på, om ikke jeg netop har brug for at også vokse op med, at nu kommer der lidt nogle firkanter, lidt nogle kasser, og det her skal du altså kunne, for netop at kunne blive fri. Jo, jeg er faktisk lige så kritisk over for min egen skolegang. Det kommer måske ikke helt frem, men jeg siger det her, altså, når jeg joker lidt med det der fagorientering, hvor man fik lidt orientering om det ene og lidt om det andet. Altså, jeg har misundt mine forældre, som har gået i den sorte skole. Ikke at nødvendigvis ville have gået i den sorte skole, men den paratviden. Altså sådan helt, de ting, jeg har været nødt til selv i min universitetstid og så videre at finde ud af, som de vidste, før de startede gymnasiet. Altså, der var jo også meget kritisk at sige om den tid. Altså, det var lidt for lallende, og det var lidt for hyggeligt, ikke? Der måske stillet lidt for få krav. Så det er ikke fordi, jeg mener, at vi skal tilbage til 70, eller nu var det så faktisk i 80'erne, at den for alvor kom på banen der, den blå betænkning, og da jeg gik i skole. Men jeg tænker da, at der, hvor vi så til gengæld er nået hen nu, hvor det virker som om, nu går jeg jo ikke selv i den skole, men jeg kunne se på mine egne børn, at det virker som om, at nu skal man lidt bare blive nogle gode, nyttige samfundsborgere, som skal ikke nødvendigvis skal have den store dannelse, men som skal vide noget meget specifikt om nogle meget specifikke ting, så de kan gå ud og gøre det, de skal. Ikke? Og det synes jeg jo også, at vi bliver nødt til at forholde os kritisk overfor. Og det virker, altså det er der også flere, der siger, som om, at vi måske i virkeligheden begår en ret stor fejl ved, at det gode, der i virkeligheden er fra den der 70'er og 80'er bagage, det er, at vi har lavet nogle, bilder jeg mig ind, og det bilder vi os i hvert fald alle sammen ind, at vi i hvert fald har skabt en fritænkning og en form for kreativ måde at gå til tingene på, som hvis vi lægger den væk og prøver at konkurrere med kineserne, som vi jo i virkeligheden gør nu, ikke? Så har vi ikke en kinemands chance. Fordi de er så 1.000 millioner gange dygtigere, end vi nogensinde bliver. Så hvis vi ligesom, er det, vi vil være nu, for at kunne konkurrere på det globale arbejdsmarked? Vi skal prøve, jeg tror, vi i højere grad skal prøve at finde ud af, hvad er det egentlig, vi vil, og det har vi ikke rigtig fundet ud af. Ja. Og det svarede ikke på de spørgsmål i forhold til at kæmpe op mod, det ved jeg godt. Men, ja. Var det dig, eller? Nej. Der sad i hvert fald en der. Ja. Ja.
Det var bare som en opfølgning, så synes jeg måske, det kunne være meget fint lige at få Woody Allens Midnight in Paris film med, som egentlig er rigtig god til at sætte billedet på, at vi alle sammen går og forherliger fortiden indimellem. Og det synes jeg måske også nogle gange, jeg sad og tænkte under dit foredrag, og også hvordan man snakker om, hvor som ung generationsrepræsentant for den her konkurrencestat, så tror jeg, ja, modstanden er på vej, bare rolig, selvfølgelig, fordi hvis der sker noget, som er krævende og for krævende, og man presser meget, så sker der modstand, så lad os bare tro på, at det fortsætter. Men jeg er bare træt af den måde, at man forherliger 68'erne, for det er måske netop dem, som har svigtet. Men jeg forherliger faktisk ikke 68'erne, jeg er ked af, nej, sådan det kan jeg så godt høre, når du uddyber det. Ja. Det er ikke det, men der er bare mange, der gør det. Ja. Og på en eller anden måde hviler lidt for tryk på lavbærne. Nu var jeg inde i Politikens Hus forleden dag, hvor der simpelthen var et modbydeligt oplæg til Marie Krarup. Og det synes jeg simpelthen ikke er rimeligt. Altså, så må vi sgu lige holde fanen højt, som du siger. Sige, hvad er det for nogle værdier, vi står indenfor, og holde fast i dem, frem for at lade os påvirke af, hvad vi går og stresser hinanden over, at vi skal være med globalt. Jeg tror egentlig, det jeg gerne vil nå frem til, det er, at i forhold til det her begrebet åndsfrihed, så er altså min generation, og jeg skal ikke kunne sige, hvordan det er blevet i de næste generationer, det kan være, det er blevet bedre, så meget er jeg jo ikke inde i formålsparagrafferne, men vi har været historieløse. Altså vi har i virkeligheden været det, som du siger. Vi fik SU som det mest selvfølgelige. Velfærdsstaten var det mest selvfølgelige, at vi kunne starte på en fri ungdomsuddannelse, at vi bare kunne gå på bistandshjælp. Det gjorde folkeskoleelever efter 9. klasse. Jeg gik i klasse med 4 elever. I stedet for at starte i gymnasiet, så gik de bare på bistand. Og så tog det sådan 3-4 år, før de fandt ud af, at de skulle måske tage en HF. Altså, det var den måde, verden så ud på dengang. Og vi havde ikke noget begreb om, hvad det i virkeligheden var. Altså, hvad det var, vi kom af, der var blevet bydt. Altså, måske lidt om ligestilling og nogle mødre, som forklarede lidt om, at deres mødre havde gået derhjemme. Ikke? Men vi vidste, altså Grundtvig, jeg anede ikke, hvem Grundtvig var. Anede ikke. Så jeg mener bare, jeg tror, det vigtige er, at vi får vores historie tilbage. At vi forstår, hvad det er, vores egen kultur bygger på, hvis vi skal tage skridtet videre. Fordi jeg har en afsky over for det danske frisind, hvis jeg skal være helt ærlig over for forsamlingen. Jeg synes simpelthen, den der lallende, altså jeg bor på Vesterbro, og man bare stiller sig op med sin pik og tisser lige foran mine børn, og det her er min ret, at jeg bare gør sådan. Altså hele den der sådan totale, det kan jeg slet ikke snuppe. Altså, og jeg ved godt, at der selvfølgelig er nogle grunde til, at det har udviklet sig på den måde, men jeg tror ligesom, vi skal gå til lidt tilbage og så sige, det der, den der åndsfrihed, hvad er det egentlig, og hvad kan vi bruge den til, netop når vi står med de her store integrationsproblemer, og de bliver jo bare større. Ja. Så det lyder egentlig som om, at du er enig i, at dannelse og viden og tilegnelse er en masse færdigheder, er forudsætningen for åndsfrihed. Ja, godt. Det mener jeg ubetinget. Ja, og er det ikke det, som de borgerlige egentlig godt? Jo, på nogle måder er det jo. Ja. Altså på nogle måder, altså den der kanon og de der ting, som fortsat i værk eller Brian Mikkelsen, dem er jeg ikke uenig i. Altså det er jeg ikke uenig i. Men jeg er til gengæld heller ikke særlig begejstret for den heldagsskole, som vi har nu. Hvor jeg kan se, at det er ikke formålstjenligt for en dreng på 10 år, som min ældste søn er. Eller min paps søn på 12. Det er simpelthen ikke formålstjenligt for dem at gå i skole på den måde. De får ikke nogen glæde ved at lære. Og, altså, jeg tror ikke, det er vejen frem. At man bare skal bænkes. Og jeg tror ikke nødvendigvis, det er det, man får mere læring. Altså, at man lærer mere af. Jeg tror, vi skal være meget mere, kan man sige, ambitiøse med at uddanne lærere, give dem noget mere status igen, og så finde ud af, hvordan vi så bruger de lærere i skolen i de timer, der er. Men ikke nødvendigvis at sidde i skole fra 8 til 5, det tror jeg ikke på.
Altså, det er jo et super relevant spørgsmål, og det er jo enormt. Altså, der, jeg kunne lige så godt have holdt et foredrag om mediernes magt. Altså, hvad er det, man kalder dem? Den tredje stat. Hvad kalder man statsmagt? Fordi det er jo et langt stykke hen ad vejen, er det jo også der, det går galt. Altså, den måde, som journalister stiller spørgsmål på, den efter min mening ofte meget ukritiske måde, de går til det på. Altså, det er simpelthen ikke ambitiøst nok. Og den der underholdningsværdi, det skal, altså for eksempel et partipolitisk debatprogram skal have, hvor man slet ikke kan få lov til at gå i dybden med noget som helst. Jeg tror, at det vi ser nu i forhold til flygtningestrømmen, og det er den måde, det civile samfund faktisk går ind og tager et ansvar. Jeg tror, og det var det, altså det du siger der bagved, at vi skal nok komme på banen. Jeg tror faktisk, det er det, der skal til. Og det er selvfølgelig ikke noget, der sker fra den ene dag til den anden, men jeg tror, at der... Ja, altså med avisernes død, så vil de måske fatte, at det var fordi, de gik den forkerte vej, eller når folk ikke længere gider sig fjernsyn, eller hvad ved jeg, men altså, at vi simpelthen, altså, det der oprør og den der måde at gøre tingene anderledes, det kommer ikke ovenfra. Det samme ser vi jo også i forhold til klimaforandringer. Det kommer ikke til at ske fra politikerne, det kommer til at ske fra det civile samfund. Men det er jo, altså, det er jo ikke et ordentligt svar, fordi så skulle jeg være mere begavet, altså, eller være filosof, eller komme med en eller anden fremtidsforsknings... altså, jeg tror, min umiddelbare fornemmelse er, at det kommer fra det civile samfund. Og jeg ved ikke, hvad det, i forhold til medierne, om det bliver et boykot af medierne, eller om det bliver, hvad det bliver. Jeg ved simpelthen ikke. Nu bliver flygtningestrøm nævnt rigtig mange gange. Og jeg kunne godt simpelthen høre, hvad du tænker om, hvad vil du gøre som et åndsfrit menneske, som et menneske fra en kultur, hvor vi er så glade for vores åndsfrihed? Hvordan, det lidt for at vende tilbage til det med tolerance og intolerance, jeg synes ikke helt, jeg fik et svar. Hvordan vil du imødekomme en, som kommer fra en kultur, som jeg vil gerne understrege, jeg siger ikke, den er bedre eller dårligere end den danske, men den er anderledes, hvor man måske ikke har, eller tydeligvis ikke har samme frihed til at tænke, tale og tro. Hvordan vil du som åndsfrit menneske imødekomme en person, som kommer til sådan her land med den helt anden måde at tænke på, og som vælger at blive boende i landet og blive en del af landet? Giv mig et spørgsmål mening. Hvordan jeg vil gå til sådan et menneske? Ja. Altså for det første er sådan et menneske jo ikke sådan et menneske, fordi det er jo alle mulige forskellige mennesker. Det er jo ret i, at de kommer fra, mange af dem kommer jo fra diktaturer, og mange af dem ligger så i Mellemøsten, og mange af dem har en muslims baggrund, men derudover er der jo rigtig meget, er det jo virkelig forskellige mennesker, der kommer hertil, med meget forskellige opfattelser af, hvordan et liv skal se ud, og hvordan et samfund skal være. Men det, jeg tror, er vores udfordring, eller det, som er ubetinget af vores udfordring, det er jo, at vi kan ikke længere diskutere, om vi vil have indvandrere, flygtninge. Det er et faktum. De flygter, og de kommer til at flygte i, altså det, som nu har jeg glemt ham, vores den nye FN Holger K. Nielsen siger, altså vi har kun set toppen af isbjerget. Altså hvis vi ikke forstår, hvor alvorligt det her er nu, så får vi virkelig et chok om x antal måneder, fordi vi bliver nødt til at gøre noget radikalt for at for det første forhindre, at så mange skal flygte til Europa, fordi det er jo et problem. Men det kan vi kun gøre ved at hjælpe dem i nærområderne, og det gør vi åbenbart ikke nok. Men så er der jo så også bare den realitet, at rigtig mange flygter til Europa, og rigtig mange vil komme til at flytte til Danmark. Ikke? Det er noget, vi skal forholde os til. Og hvis vi vil undgå mindst mulig konflikt, så må vi jo finde ud af, hvordan vi igen med samtalen, hvordan altså det er jo ikke befordrende for integration, hvis vi står sådan her. Og hvis vi fra begyndelsen har besluttet os for, at de alle sammen er terroristiske mulager, kvindeundertrykkende, underbegavede, underuddannede, altså fuldstændig kortsluttet oven i hovederne, hvis det er sådan, vi ser på dem, så kommer der ikke til at komme nogen god integration ud af det. Vi glemmer måske, at der faktisk er rigtig mange af dem, der flygter, som er højt uddannede, for eksempel, ikke? Som har ressourcer, de kan bringe ind i vores land. Hvis vi ligesom kan prøve at tage de der ting med i vores måde at se på de her mennesker på, eller forholde os til dem på, så tror jeg i hvert fald, vi er nået et lille skridt på vejen. Men der er jo ingen som helst tvivl om, det er en kæmpe, kæmpe udfordring. Jeg tror bare ikke på, at vi kommer noget godt sted hen, hvis vi gør den der Dansk Folkeparti sådan der. Det tror jeg er vejen til helvede. Jeg tager lige.
Jeg synes, at det er jo meget interessant at høre, hvor sikre vi er på, at vi er fri i Danmark. Ikke? Vi er simpelthen normen i forhold til, hvilket resten af verden lige skal finde ud af at være fri. Det er os, der er fri. Ikke? Altså, det er fuldkommen som om, at vi ikke er underlagt en hel masse normer med, hvordan man klæder sig på, hvordan man taler med hinanden, hvordan vores demokrati er, hvordan vores institutioner er osv. Og det synes jeg virkelig er noget, der er karakteristisk for diskussionen i øjeblikket. Ikke? Altså, det alle skal nå frem til i verden, det er sådan set bare at blive dansk. Men det er også det, jeg siger med frisindets grænser. Vi kan ikke se ud over. Altså, hvis ham der, vi kalder nære, ikke kan lide det, så er det da ham, der har et problem. Det er da ikke os. Altså, nu har det ændret sig. Men det var, sådan var det sådan set på det tidspunkt, jeg taler om her. Der var det sådan. Altså, vi mener det da ikke på nogen ond måde. Det hedder jo næreboller. Altså, det har der heddet siden ud af kongens tid. Det skal de da bare kunne grine lidt af. Det er da meget sjovt. Altså, nu er vi kommet et stykke videre i forhold til det. Men altså, det er helt klart den måde, vi ser det på. At det er den her måde, der er den rigtige måde. Og den frie måde. Ja. Der er en af der. Hvis jeg ellers husker, hvad du sagde korrekt, så sagde du noget om, at man automatisk er forpligtet, når man er født ind i et demokratisk samfund. Og der synes jeg, at det er fint at tale om, hvor kan vi tale sammen, men jeg synes som lærer, jeg lærer her på stedet, og som skolelærer, så synes jeg også, at man må tænke på sig selv som et forbillede, og tænke på, hvad for et sprog bruger jeg selv? Hvad kalder jeg tingene? Snakker jeg for eksempel som politikerne hele tiden om danskere? Eller kunne jeg eventuelt finde på at bruge et andet ord, som var lidt mere inkluderende, som hed borgere? Altså, hvad for et sprog bruger jeg selv, når nu du siger, at sprog har magt? Jeg synes, at vi skulle tænke selv over, hvordan vi selv taler. Og det vil jeg gerne sige til de unge mennesker, der skal være lærere. Det betyder noget, hvordan man taler. Og tænk over, hvordan man selv taler, i forhold til, hvad for et billede eleverne får af, hvordan vi rubricerer andre mennesker i verden. Altså en af de ting, som jeg har tænkt meget over, jeg er fuldstændig enig med dig i det, du siger der, men det er en af de ting, jeg har tænkt meget over i forhold til den der amerikanske politiske korrekthedskultur, som jeg kom til at blive helt overvældet af, der, da jeg var helt ung. Kom fra en familie, hvor man sagde tingene meget råt for usødt, og altså, det var virkelig det der med, du må da kunne tåle mosten. Altså, og det er ligesom en del af den danske diskurs. Det er, jamen altså, kan du ikke forstå det sarkastisk, eller... Jamen, det var da for sjov, eller jamen, det må du da kunne tåle, eller så nærtagende kan du da ikke være, så slemt var det da ikke men. Altså, du ved, der er 100.000 af de der fraser, ikke? Hvor at modsætningen til det var så det der ekstreme intellektuelle sprog, hvor man ligesom parafraserede over noget, som, altså, hvor man kan sige, hvis man skulle være dansker på den der måde, som jeg lige skitserer, så ville man sige, hvorfor fanden kan du ikke bare kalde en spade for en spade? Men jeg blev meget forført af, fordi jeg kom fra den der familie måske. Jeg blev forført af det der med, hvor jeg stod enormt befriende, at man tog det hensyn, at man faktisk gjorde sig umage for at prøve at sætte sig ind i, hvordan det føles for den anden at blive tiltalt på en bestemt måde, eller blive omtalt på en bestemt måde. Og nu, som jeg siger her, så mener jeg jo ikke nødvendigvis, at det heller er vejen frem. Men vi må finde et sted, hvor vi netop forstår, at ord har magt, at sprog betyder noget. At det faktisk betyder noget, hvordan vi taler. Og jeg synes, vi er nået et sted hen i Danmark, i det der såkaldte frisind. Og hvor jeg bruger det der med at stå og tisse på gaden som et billede på det, som lige så vel kunne være sprogligt. Vi kan bare hælde det ud. Altså, og det har ikke nogen tilsyneladende betydning, at jeg tilsviner en eller anden i en tråd på Facebook eller... I de der, man kan skrive under, når folk skriver artikler, så kan man skrive sådan nogle kommentarer i de der kommentarfelter. Det kan vi bare tillade os, og det tillader vi os hele tiden at gøre. Jeg synes, vi bliver nødt til ligesom at tage et par skridt tilbage og så sige, hvorfor er det egentlig, at jeg hele tiden har brug for at benytte min hævdvundne ret til at ytre mig? Hvorfor er det så vigtigt, at jeg hele tiden ytrer mig? Måske skulle jeg hellere overveje nogle gange at lade være med at ytre mig, og så tænke lidt over, hvad jeg har tænkt at ytre, før jeg gør det. Ikke? Altså, ligesom den måde, jeg mener, vi måske nogle gange skal spole tilbage på.
Det siger jeg heller ikke, man ikke må. Jeg siger slet ikke, man ikke må sige noget som helst. Jeg siger, at man bliver nødt til at, jeg synes, vi bliver nødt til at tænke lidt mere over, hvad vi siger, og hvordan vi siger det. Og vi bliver nødt til at tænke lidt mere over, hvad er det for en modtager? Altså, hvad betyder det, at jeg kalder dig for luder? Bare for sjov. Det var bare for sjov. Nej, det er faktisk ikke specielt rart, vel? Altså og det er ligesom den, det er den, vi er kommet, jeg synes, vi er kommet ud af et sidespor, eller ud på et glat, hvad hedder sådan noget? Vi er kommet ud et sted, hvor vi ikke engang selv er klar over det. At vi ikke selv er klar over, at vi tillader os at kalde andre, sige ting om andre, som for 10-15 år siden ville have været utænkelige. Altså, da den der Dansk Folkepartis tørklædedebat startede i 1998, eller hvornår det var, og så til det, hvor vi er nu. Prøv en gang at se nogle af de der historieprogrammer, der ligger på DR om Danmarks historien, og så se, hvad for et skred, vi i virkeligheden har havnet i. Det er farligt, og det var også sådan, nazismen startede. Det var også sådan, 2. verdenskrig startede. Det var et stille og roligt over 10-15 år, man begyndte at demonisere en befolkningsgruppe. Og lige pludselig, så slog man dem ihjel. Eller ikke lige pludselig. Det var faktisk lige præcis ikke lige pludselig. Så endte det der i gasovnen. Det kan godt være, det lyder meget dramatisk, men altså det er ord og tegningers betydning, som ender med, at man kan finde på at demonisere nogen tilstrækkeligt længe, til at de faktisk ikke længere er med mennesker, men nogen, man kan tillade sig at slå ihjel. Jeg tænker, hvor skal den italesættelse komme fra? At vi alle sammen, jeg vil gerne linke til Lisbeth Zoning Andersen, som var her i går og talte om ligeværd. Og der, hun fortalte, at man italesætter de unge anbragte i et andet sprog, end man italesætter børn, som bor hjemme hos deres biologiske forældre. Og jeg tænker, hvis italesættelsen af de anbragte børn kommer oppefra, er det så oppefra den italesættelse af ligeværdet og åndsfriheden også skal komme fra? Eller skal den komme fra folkeskolen? Skal vi starte i 0. klasse med at i gåseøjne rette sproget ind hos børnene? Hvor skal den komme fra? Ja, altså jeg synes jo, det er utroligt sørgeligt, at det er sådan, at vores politikere nu taler i et sprog, hvor man fatter det ikke. Altså jeg gør i hvert fald ikke. Og det legitimerer, altså det er klart, når den højeste magt i et samfund, de tillader sig at tale om andre på den måde, så er det da klart, at vi andre også begynder at gøre det. Det er jo dem, der er loven. Altså så selvfølgelig aber vi efter, eller mimer dem. Så derfor kan man sige, fordi det nu forholder sig sådan, det kan vi jo ikke bare lave om på fra den ene dag til den anden, så får folkeskolen jo, og det at være forældre og voksne i et samfund over for dem, der er yngre og børn, får vi jo faktisk et endnu større ansvar. Så derfor mener jeg, som du forestår, eller som du spørger, ja, man bliver nødt til at sætte benhårdt ind, lige fra begyndelsen. Det gør jeg med mine egne børn. Vi har sådan en kasse derhjemme, hvor man lægger bødepenge. Jeg ved godt, det lyder meget. 5 kroner i bøde for det der, du lige sagde der. Altså, fordi de simpelthen ikke forstår det. De forstår, de lyder bare, men det var bare, altså, du er så nærtagende. Hvorfor skal du være så streng, mor? Jamen, det er fordi, du skal forstå, at det der ord, du lige brugte, det er et virkelig voldsomt, stærkt ord. Jeg siger ikke, man skal have bødekasser i skolen, men altså. Ja, der er lige et sidste spørgsmål her. Det er jo ikke rigtigt, at der ikke foregår en samtale. Det gør der jo meget over Facebook og Twitter. Hvad det er. Men det, som kan være karakteristisk, det er, at den kan være meget grov. Og det er måske, fordi man ikke står ansigt til ansigt og taler med hinanden. Så kan man nemmere tillade sig at skrive de ting, man skriver. Så man kan spørge, hvorfor kommer det der til? Er det, fordi folk ikke er vant til at stå over for hinanden og tale med hinanden? Som man siger, selvom man ikke har samtalepartneren direkte over for sig, alligevel har en forestilling om, hvordan det er at stå over for en menneske og sige sådan, som man skriver. Der sker noget der. Men der er jo en mulighed for samtale. Mm. Jamen altså, det er jo både godt og ondt, altså, fordi man kan sige, det gode ved de sociale medier, det så vi jo også i det arabiske forår, hvordan de fik mobiliseret sammen ekstremt hurtigt netop med hjælp fra de sociale medier. Det gode ved det, og det vi også ser nu i forhold til de der venligbordene og alle de her initiativer, der foregår, det er jo noget, der kun kan lade sig gøre, eller lettere i hvert fald kan lade sig gøre, fordi vi har de sociale medier, hvor ting kan blive organiseret og ordnet lynhurtigt. Og jeg tror jo også på, at det er positivt, at man kan meningsudveksle på Facebook eller Twitter, eller hvor det er, det foregår henne. Men jeg tror, du har ret i, at det der med, at
din modtager ikke er en, der sidder over for dig. En, du ikke har øjenkontakt med. En, du ikke kan se, hvordan reagerer, når man siger et grimt ord til dem, eller kalder dem et eller andet, gør, at du faktisk bare tillader dig at sige ting, som du aldrig ellers ville gøre. For jeg tror, at nogle af de mennesker, der blev lavet et program på et tidspunkt om kvindelige politikere, der havde modtaget enormt mange hademails, og som så i det program i fjernsynet, så var der en af de der unge mænd, som ham her i verden, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, tog ud til, og sagde, hvorfor, altså, hvordan kan du finde på et eller andet, jeg kommer tørt ind? Eller sådan, det var sådan en voldtægtsting, han havde skrevet til en eller anden kvindelig politiker. Og så kunne man jo godt se på ham, han var en meget sød fyr, og han, altså, det var jo bare sådan lidt, ikke? Det var jo ikke ment på den måde. Og, altså, han havde nok ikke sagt sådan til hende, hvis han havde stået over for hende. Tænker jeg. Ja, tiden den er ved at løbe. Jeg kunne godt tænke mig, Christina, lige her til sidst, nu er du jo forfatter. Ja. Om du kunne sige noget om litteraturen, forfatterne. Ser du en mulighed, eller har du et håb for, at altså, kunne det være vejen at gå? Altså, hvad, litteraturen har der noget at bidrage med i forhold til de her debatter om åndsfrihed? Altså, jeg synes jo altid, at litteraturen har noget at bidrage med. Men som jeg siger i det, jeg skrev, at når man sidder og arbejder med ord, det er jo ikke kun, når man sådan er skønlitterær forfatter, men det er jo også, når man arbejder med ord i alle mulige andre erhverv, så kan man jo godt mærke, hvor vigtige de der ord er, og hvor vigtige de er, at de er frie. Altså, fordi vi har masser af selvcensur. Den får vi hurtigt ind, så den er ikke noget problem, altså i forhold til at kunne være bange for at formulere sig på altså ting, vi ikke engang er bevidste om. Så det er enormt vigtigt, at det der sprog, det er tilgængeligt og på en fri og så vidt muligt fordomsfri måde. Men sådan helt konkret at sige, at hvordan kan litteraturen gøre noget for åndsfriheden, det kan jeg jo ikke sige noget konkret om. Jeg tror bare, at der bliver faktisk skrevet rigtig mange gode bøger i Danmark, og tænkt mange gode tanker. Og jeg tror bare, at vi skal bruge den. Vi skal bruge litteraturen. Vi skal læse den, og vi skal forholde os til den. Ja. Og den opfordring vil vi slutte af med i dag. I morgen der kommer Claus Elholm Andersen, som er lektor i dansk kultur på Helsinki University. Og han vil også tale om litteratur. Han vil kigge på begrebet dansk kultur. Hvad er det, når man ser det udefra? Og hvad er det for en litteratur, man kan sige er dansk kultur eller repræsentativt for dansk kultur? Tusind tak, fordi I kom i dag, og tak til dig, Christina. Tak.